Giver så 100% som bare er nu. Hurra! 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 Og så skål! Der kommer vi aldrig ind igen nu.
Det ene, det er din kreativitet, din evne til at tænke ud af boksen. I byen, så måtte mor og dig altid lave en aftale. Nede i år 2000, 18 år gammel, og læste på college i Australien. Eller næste. Med langt i livet, så hold fast i det. Vi havde for nogle måneder været forinden været ude at spise med vores... Hvad fisket af os? Så bliver den tro, håb og kærlighed disse tre. Det største af dem, det er kærligheden. Plads til hinanden og bevare den positive indstilling. Hvad end I møder af modgangen, så har jeg. Så bevarer jeg bare. Det var egentlig bare det, jeg havde på hjertet, jeg går og siger til jer. Skål for jer to. Skål for kærligheden. Og skål for kærligheden. Lille lejer, gamle dansker til stede, som hun plejer. Smukke mennesker, kærligheden sejrer. Vi holder festen, der skal have det hele. Hæv dit glas, giv den gas, for nu skal vi dele, ja. Det bliver ikke så svært, nu skåler vi ikke har andre spær. Vi elsker, når I er til stede. Lege, barn og flexitar. To perfekte børn, og så søde. Dine mor og Jesper og far. Vi elsker, når I er til stede. Kærlighed skal vi have. Første gang vi så jer, var vores tanke klar. Alle ved, at det er jer to. Altid med på lidt pjat, med kæmpe ja-hat. Alle ved, at det er jer to. Altid plads til en hest, en hund og en fest. Alle ved, at det er jer to. Jer to, jer to. Alle ved, at det er jer to.